Kasper har ringet efter politiet, da Jørgen åbenlyst er brudt ind på Kims fabrikken. Politiet tager sagen meget alvorligt og har sendt deres bedste mand. Så siger jeg tak. Ja. Jeg tænker på, om du har et billede af Jørgen, vi kunne bruge til signalement? Jo, det har vi. Ja, som en farvel til polisen. Han sniger sig rundt på fabrikken om natten, og det må han altså ikke, for han har et polititilhold. Så han skal bare holde sig væk, han skal. Nå, men jeg svarer på tiltale. Her er min nye ekstra crunchy chips, som er lavet som en gitter, som gør dem helt insane sprøde. Så pas på hørelsen derude. Ja, de smager lige så vildt sprødt, som de lyder, og så er de lavet som en hyldest til Jørgen. Så jeg kan kigge igennem og forestille sig, hvordan det bliver at komme i fængsel. Wow, fed idé med super sprøde gitterchips, Kasper. Du kan jo godt, når det gælder.